tre gange, og de spillere, vi skal se, hvor det olympisk guld. Seks verdensmesterskaber har de vundet til sammen, 9 år inden titler. Og da jeg så begyndte at tælle ned sådan i superserietriumfer, så sagde min kone, du stopper. Du skal også være sammen med din familie, så meget har de vundet ganske. Det bliver en storslået event, vi skal være en del af. I håb om, at vi alle sammen kan blive endnu mere inspireret til at gøre badminton til noget helt unikt, til at gøre det til Danmarks, det må jeg ikke sige, men jeg gør det alligevel, førende sportsdag. Foran fodbold. Væk med det fodboldlort. Jan Høgh kommer. Victor Axelsen kommer. Carsten Mogensen, Mathias Bo, Camilla Rytter Juhl, Christina Petersen. Kommer alle sammen. Hvem er det, vi skal hen nu? 1, 2, 3. Ind foran, så står der en fotograf heroppe og laver billede. De voksne må også godt, men det er mest for børnene. Og måske det vil være en fordel, hvis I siger, at nogle af jer lige kunne dukke jer lidt, så alle kan være med på billedet, og det er lige. Men tak til billederne, fordi de giver stille op til fotosessionen. Det er jo også ret væsentligt. Så det, vi håber, det er en okay... Okay? Og jeg kan godt sige, at det er talenterne. Jeg kender dem. Jeg kender nogle af dem. Der er min kusken, der ser. Mathias Bæk er der. Er det rigtigt? Jeg kender dem jo. Kom så ind med jer. Og her skal jeg sige, at det bliver 2 sæt til 11. Det vidste du ikke, Peter. Det er en lang dag for dig. Thank you.
Jeg skal prøve. Det fede er, at der er ikke så mange, der kan kinesisk gange, så... Nijeta, Hidagata, Nanchuang, der er Shui Ping, som er jeg. Kan jeg ikke høre, at du ikke ved, Peter er 曾经的世青赛的男双的冠军。 Han siger, at der måske ikke mange, der ved, at Lent Anden har vandt ungdomsmesterskaberne i Herdum, men det ved I godt. Og jeg spurgte om, hvordan Peter Gade spiller Herdum, og nu spørger jeg ham om, hvordan hans form er lige nu, og hvordan han ser frem mod Danmark Open. Shaggy Sinti, jo Danmark Gunkai Sai, Nika Shensai, der er Shui Ping, Samar Yang, Nijerne, Nikoli, 今年所有的高手都来了，啊，旭晨弟弟也来了，就会希望下个星期自己非常好的，希望自己有非常好的表现，也希望到时候有很多丹麦的成绩都加油。嗯，这下我 Denmark Open der kommer alle sammen fordi den Premier Super Series, men han håber at alle danske fans får en god oplevelse, og selvfølgelig håber han også at han kan vinde. Det er dejligt, at få lidt at skade, Erland. Kom her, værsgo. Og dengang Erland spillede, var træningsfaktoren lidt større, skal jeg sige. Vil du være sød og prøve lige at knappe og lyde den op, kan du det? Det kan vi ikke. Det kan ikke lyde sig. Okay, det synes jeg ikke. Og han kører sgu lidt fornærmet på mig tidligere, fordi jeg mødte ham for lidt siden. Det er Flemming Dels. Kom bare indenfor, Flemming. Han blev sur på mig, fordi jeg påstod, at Charles Fink havde verdens bedste baghånd. Og det måske ender helt rigtigt. Flemming vandt det første gang, han har fået taget overhovedet på spiller. 1977 år i Malmø. Jeg var så det, det var stort. Stod til at pille til banen, han vandt over i England. Han vandt Europamesterskabet mange, mange gange. Og lad os lige se den der baghånd. Du kan egentlig godt lyne den der, kan jeg se. Det er fint. Det er fint, ja. Men prøv lige den der baghånd. Lad os lige se baghånden. Ja, det er en smål, jeg kan. Lad os se din baghånd. Hvad godt, hvad du gjorde? Skal jeg lige op til? Kom her. Det er gode gamle Jesper Helge. Det spiller der 1983 vandt verdensmesterskabet i herredouble i Ole Brøndbehallen. EM guld vandt til den der Rikke DM i herredouble, tror jeg. Rikke. Og så langt, men du har ikke bestemt fad der. Jesper Helge, en fantastisk tennisspiller, som også har brilleret ved at springe af kildescenen tre gange. Og det er for godt, at vi skal have en gang med en dag, kan jeg se. Godt, vi skal også have sin fladdag! Jeg skal hælde hos Marco. Jeg bliver hjem, 83. Og ligesom Jesper også en fantastisk dygtig midtstopperspiller. Spillet med Pia Nielsen. Kan du huske det? Kom nu, Victor! Den hænder han også. Vildt brugt. Prøv på linjen. Okay, det er dansk og dansk og generelt med en Thank you.
Jeg har på fornemmelse, at de spiller på gaden. Jeg vil spille, hvor er han fra. Skal jeg klare dig at give mig vinde bolden? Karsten, hvordan går jeg bare gået ud? Der er ingen grund til. Karsten, jeg siger, hvordan er det, at han marker har givet at løbe? Han har lov til at sige, at han er nået pladsen. Kom nu, Peter. Det er helt klart, hvor det er. Thank you.